Hej Talstrøm, i dag skal vi prøve at køre med den her bil, så lad os se, hvordan det går. Okay, jeg prøver lige at se, om hun kan. Sådan, ja. Jeg tror lige, vi klipper nu alle folkene, så vi ses. Sådan er altså, nu skal vi se, hvordan den kører herude ved stranden til det. Jeg tror lige, vi klipper her, og næste klip skal vi se, om den kan klare nogle forhindringer. Sådan er alt, folkens. Det her er ikke en forhindring, men altså, vi skal lige kunne se, om den kan køre i den her vandpyt. Den er ret god til at køre vandpytter. Men det bare ligner, at den kommer op, er det lidt svært for den, som I kan se. Så jeg tror, vi klipper, og så går vi hen til forændringerne. Første forændring, ned ad en sten. Anden forændring, ned ad en sten. Tredje forændring, den allerstørste sten. Vi skal. Jeg nu prøver at bestige sammen med min bil, så lad os se, hvordan det går. Den er bilen, den faldt ned. Okay, nu prøver jeg igen. Men jeg var heller ikke noget. Det synes jeg ikke, måske. Okay, kan bilen køre lidt op? Jeg tror, I vil holde en lille pause. Jeg har lige fundet en lidt bedre vej, så nu skal jeg prøve at komme op.
Jeg vil sige, at det overgår alle mine forventninger, det her. Jeg tror, det her var alt for den, så vi ses!